Hej, velkommen til den her præsentation om, hvordan EU's energi- og klimapolitik påvirker uden for EU med titlen Grøn omstilling på ryggen af andre lande. I tilfælde af, at du ikke hører den til ende, så vil jeg starte med konklusionen, som er, grøn brint kræver store landområder og vandressourcer for at blive produceret. Import af grøn energi og grøn brint er derfor neokolonialistisk af natur. Det er endnu et teknisk fix, der fejler og skaber falske forventninger. EU er interesseret i at importere store mængder grøn brint fra uden for EU. Det er fordi, at brint kan erstatte fossile brændstoffer, fremstilles af vedvarende energi, og hvis de rette forudsætninger er til stede, så kan brint reducere udledningen af klimagasser. EU's målsætning for 2030 er at producere 10 millioner tons inden for EU's grænser og importere en tilsvarende mængde fra andre lande. Og det her med at producere inden for EU's grænser, det beskrev vi i en rapport i 2023, som hed Grøn brint på afveje. Og nu har vi lavet en ny rapport, der hedder Brintens brutale bagside, hvor man også kan finde kilder til de her ting, jeg vil sige i det følgende. For 99% vedkommende, så bliver brint produceret af fossilgas. Det gør man med fossilgas og vand, og så kan man producere brint, men desværre kommer der også en stor udledning af CO2 i den proces, og det er jo ganske meget, skulle jeg hilse at sige, og det er jo en klimagas, og det vil man gerne undgå. Hvis man i stedet for bruger elektricitet, så kan man igennem elektrolyse producere brint uden udledning af klimagasser. Men hvis man producerer brinten, eller hvis man producerer elektriciteten af fossil energi, så er man jo lige vidt. Men hvis man bruger vedvarende energi til at producere den her strøm, der bliver brugt til at producere brint, så kan man i princippet få grøn vedvarende brint ud af det. Den her interesse fra EU's side for at importere masser af grøn brint har ført til 3 forskellige måder at støtte produktionen af, eller markedet for grøn brint, som inddeler sig i 3 kategorier. Det er definitionen af, hvad grøn brint er rimelig lempelig. Der er direkte støtte til produktion af grøn brint, og så er der også en stor støtte til den infrastruktur, der skal bruges til at transportere brinten fra andre lande til Europa, så den kan blive brugt som energi. Hvis vi kigger på definitionen først, så er det beskrevet i den forordning, der hedder Renewable Fuel of Non-Biological Origin, i kort tale Reftenbo-forordningen, som beskriver, hvad der er af krav til de her grønne brændstoffer, hvis de skal sælges på det europæiske marked og markedsføres som grønt og klimaneutralt. Og det er jo så, og det drejer sig om grøn brint, power to x, electrofuels, sustainable aviation fuels osv. Men altså en for de her forskellige slags grønne brændstoffer er, at man er nødt til at først producere brint, og så bagefter kan man lave om på brinten, så den bliver til andre typer for brændstof. Centralt i den her forordning er et krav om, at de her grønne, før at man må kalde et brændstof for grøn eller vedvarende, når man putter det på det europæiske marked, så skal de føre til en 70% mindre udledning af klimagasser i forhold til de fossile alternativer. Så er man kommet 70% af vejen, men der mangler jo stadigvæk 30%. Og det må man så sige, at det ikke er nok, når målet er klimaneutralitet i 2050 og negativ udledning bagefter. Det er EU's officielle mål. Så de her krav i den her forordning, de er ikke
de lever ikke op til EU's egne målsætninger. Så er der støtte, direkte støtte, økonomisk støtte til produktionen af brint, og meget af det går igennem den europæiske brintbank, som har til formål at hjælpe med at opbygge et marked for grøn brint i EU. Det er ikke en bank i klassisk forstand, men den laver langtidsaftaler med private aktører, og i det her tilfælde de private aktører, som lover at opbygge en produktion af grøn brint i andre lande og sælge det på det europæiske marked. De kan få adgang til nogle langtidskontrakter, hvor EU lover at betale for den difference, der er mellem produktionsomkostningerne og forventet salgspris. Og den er ret stor, og det er der nogen, der skal dække, og der har EU så besluttet, at i princippet vil de gerne dække det tab, der er, fordi at det er langt dyrere at producere grøn brint, end man kan forvente at få for det. Så det er ikke kommet i gang endnu, men det er forventningen, at det er det, der kommer til at ske. Og det kommer til at foregå i budrunder, altså de firmaer, der lover at gøre det til den mindste pris, producere mest til den mindste pris, kan få del af støtten. Så der er også en anden vigtig støtteordning, kan man kalde det, hvor EU går ind og siger, at medlemsstater må give mere i støtte til industri og private selskaber, end man ellers må, fordi grøn brint anses for vigtigt for fællesskabet. Og så en del af støtten bliver kanaliseret via medlemsstaterne. Hvis vi kigger på infrastruktur, så har EU pt. Lovet at give støtte til omkring 100 infrastrukturprojekter, som omhandler brint. De fleste af dem er inden for EU's grænser, men der er også flere af dem, som handler om at give støtte til infrastruktur, der skal bruges til at importere brint. Og det er jo især havneterminaler, der gøres klar til en afskibning eller modtagelse af brint, og det er rørledninger. Og de 2 rørledninger, der er på vej, planlagt allerede, der er ved at blive bygget, dem vil jeg beskrive nu. For det første er der en rørledning, der skal gå fra Afrika, fra Algeriet og Tunesien, op igennem Italien til industriområderne i det sydlige Tyskland. Den skal være 3.300 km lang og have en kapacitet på 4 millioner tons brint per år. Og det vil jo så svare til 40% af EU's samlede importmål for brint i 2030, som var 10 millioner tons. Og den forventes at være i drift i begyndelsen af 2030'erne. Så er der også en anden rørledning på vej. Det er en ledning fra Ukraine, der også skal gå til industriområderne i det sydlige Tyskland. Det, der er bemærkelsesværdigt ved den her rørledning, er, at i de her beskrivelser af rørledningen, hvor EU lover at give støtte, der er grøn lige pludselig forsvundet. Så det er bare brint. Og det kan vi ikke tage som et udtryk for, at EU-kommissionen, ligesom Europakommissionen, har accepteret, at meget af den brint, der skal transporteres i det her rør, kommer til at blive produceret af atomkraft, eller den traditionelle måde at gøre det på med fossil gas. Ukraine har i virkeligheden en ret stor produktion af brint for øjeblikket, som bliver produceret af fossil gas. Den forventes at være klar i 2032. Tilbage til Afrika.
Der er pt. 78 beskrevet projekter i gang i Afrika. Vi har beskrevet hvad der sker i Namibia, Egypten, Marokko, Algeriet og Tunesien i rapporten Brintens brutale bagside. Og vi har også kigget en del på, hvad der er af danske forbindelser, eller danske investeringer i Afrika omkring at producere brint. Og en del af den danske involvering i brintprojekter er som leverandør af teknologi og know-how, fordi at Danmark der er mange danske firmaer, der er langt fremme på det område. Og det er jo så især Topsøe, Vestas og Ørsted. De er altså leverandører til selskaber, som ønsker at lave projekter i Afrika. Men direkte dansk involvering, hvor danske selskaber investerer eller planlægger at investere i produktion af grøn brint. Der har vi fundet eksempler fra Mauretanien, Namibia, Egypten, Sydafrika, Djibouti og Angola. Hvis vi kigger på nok det største projekt, hvor det er et dansk selskab, som gerne vil lave et projekt om grøn brint i Afrika, så er det GreenGo's projekt i Mauretanien. GreenGo er et dansk selskab, som har planer om at lave en mega energipark i Mauretanien, som får en størrelse, der svarer til 150.000 fodboldbaner. Det svarer til, at hvis der er 11 på et hold, og der er 2 hold på banen samtidig, så kan mere end halvdelen af den danske befolkning spille fodbold på samme tid på de her baner. Og den skal ligge kun 20 km fra hovedstaden Nouakchott. Vandkilden skal være afsaltet havvand. Hvis man læser GreenGo's beskrivelse af projektet, så giver de indtryk af, at det kan være med til at afhjælpe el- og vandmangel. Men her må man så skelne mellem virkelighed og langsigtede visioner. Virkeligheden er, at projektet ikke bliver koblet på det nationale energinet eller det lokale energinet, og derfor ikke kan levere vedvarende energi til den lokale befolkning. Og det skyldes blandt andet den her EU's Regenbow-forordning omkring, hvornår man må kalde noget for grønt, som gør det ret svært at lave en produktion af grøn brint i Afrika og koble det på det lokale net. Og det er jo fordi, at strøm kan gå begge veje, og en stor del af Mauretaniens elforsyning er baseret på fossil energi. Så der er risiko for, at hvis man kobler projektet på det lokale energinet, så vil man bruge fossile brændstoffer til at producere brint. Og det vil EU gerne undgå, så derfor er det ikke realistisk, at det bliver koblet til det lokale elnet. Og så er der det her med afsaltning af havvand. Det er meget dyrt, så det er ikke sandsynligt, at den lokale befolkning vil have råd til at betale for det, for vandet, for det rene vand. Der er en god synergieffekt i at bruge spildvarme til at dække behovet til at afsalte vand, men det vil gøre det meget dyrt for det første, eller ekstra dyrt at afsalte vand. For det andet, så kan man ikke, selvom der bliver produceret ret meget spildvarme, når man producerer brint, så er det ikke nok til at dække det behov, der er for vand i brintproduktionen. Der bliver også produceret, lige meget uanset hvordan man afsalter vandet, så bliver der produceret omkring 1,5 liter affald per liter afsaltet vand, som består af klor, salt, afspændingsmidler og afkalkningsmidler
og tungmetaller og så videre. Og det kan altså skade de marine økosystemer. Det vi ved om ja, det, GreenGo har lavet en rammeaftale med Mauritaniens regering. Den er ikke offentlig, men vi ved, at de her rammeaftaler de går ud på at lave feasibility studies, og, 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 og der stadigvæk er langt til final investment decision, eller endelig investeringsbeslutning. Og så det er ikke noget, der kommer. Det er stadigvæk usikkert, om det overhovedet bliver til noget, og det bliver, om det bliver den størrelse, og så videre. Og det er i virkeligheden ikke videre sandsynligt. Og projektet i Mauretanien er bare et eksempel på mange projekter i Afrika, der er på vej, som ikke rigtig bliver materialiseret. Altså de er stadigvæk langt fra final investment decision. Og den her EU's interesse for at importere grøn brint har også ført til, at mange selskaber kan se, at der er støttemuligheder, og mange af de selskaber, som gerne vil lave projekter i Afrika, altså de har aldrig bygget den skala før. Alligevel så, og det har også ført til, at man ligesom, at der er blevet forslag om noget af verdens største foreslåede infrastruktur i Afrika, energiinfrastruktur i Afrika. Og udbygningen af rør- og havneterminaler fortsætter, som om at brinten bliver produceret. Og det er jo forfærdeligt dyrt at bygge et projekt, der ikke rigtig bliver brugt til noget i fremtiden, fordi at den grønne brint ikke bliver produceret. Den kommer til at mangle projekterne og vi ved med sikkerhed, at EU's målsætning om at importere 10 millioner tons grøn brint i 2030 ikke bliver opfyldt. Det er der ikke nogen tvivl om. Så hele den her idé om at importere brint fra andre lande og bruge det i EU's energiforsyning er endnu et teknisk fix, der ikke leverer det lover. Det kommer til at mangle i klimaregnskabet. Det får vælgerne til at tro, at der er styr på det, selvom der ikke er. Og så får det ovenkøbet, og svaret fra forskere, politikere og erhvervsliv er rigtig ofte, at jamen, så er støtten for lille. EU må give mere i støtte, og så skal vi nok få opbygget en produktion af grøn brint uden for EU, som kan blive brugt i det europæiske energisystem. Og der siger vi, at et meget rimeligt minimumskrav til EU's politikere bør være, at politiske ambitioner skal være realistiske, og de skal ikke skabe problemer i andre lande. Og det er blandt andet fordi, at et for høje ambitioner giver embedsværket en falsk rettesnor. Embedsværket skal naturligvis arbejde for, at politiske ambitioner bliver ført ud i livet, men når de ikke er realistiske og ikke kan lade sig gøre, så fører det bare til, at man bygger infrastruktur, rør og havneterminaler, der ikke bliver brugt. Og det er spild af de penge, der er til vedvarende energi og grøn omstilling. Og de kan bruges meget bedre på andre måder. Og igen, altså det skaber falske forventninger, både blandt politikere og blandt befolkningen. Altså der er politikere, der tror, at der er styr på det, at vi kan, nogle få år, så kan vi producere grøn brint, som vi kan bruge til at flyve med og til i den europæiske industri og så videre, men det kommer bare ikke. Og det samme med befolkningen. De tror også på, at vi kan forbruge løs, fordi at der kommer en løsning
snart. Og det er jo ikke fordi, vi ikke mener, at der skal investeres i den vedvarende energiproduktion i Afrika. Det gør vi. Men den skal bare bruges lokalt, og ikke bruges til at eksportere til EU, der kan bruge den i sin energiforsyning. Og det mener vi blandt andet, fordi at der er et meget stort energitab, når man producerer brint i et andet land og transporterer det til EU og bruger det der som energi. Altså det er i hvert fald 70%, og det er sikkert, og der er flere kilder, der taler om større procentsatser. Så der er det jo langt bedre at bruge den vedvarende energi lokalt, hvor energitabet er meget lille, og hvor det direkte kan erstatte den fossile energi, der bliver brugt i den lokale energiforsyning. Nu kommer der lige 8 ting, du skal huske om import af brint. Det er det her med jord- og vandgrabbing. Grøn brint kræver store mængder vand og store landområder, som den lokale befolkning dermed ikke selv kan bruge. Det giver ikke lokal adgang til energi, selvom de lokale borgere mangler strøm, får de ikke gavn af udbygningen af vedvarende energi i deres område. Den skal nemlig anvendes i EU's industri. Anlæggene er ekstremt dyre at bygge og drive, og brinten skal transporteres over lange afstande. Energitabet er stort, og brint kræver offentlige tilskud til drift og infrastruktur. Det er en unødvendig omvej med stort energitab. Brug vedvarende energi til at stoppe fossil afbrænding der, hvor den bliver produceret, i stedet for at spilde oceaner energi på at sende den til EU. De her projekter, de forstærker i virkeligheden den globale ulighed, og det er fordi, at for at eksportere brint, skal de fattige lande importere dyr teknologi, altså den her teknologi, der skal bruges til at producere brinten, er dyr og teknologikrævende og videnskrævende. Men så skal de sælge den vedvarende energi billigt, fordi ellers kommer produktionsomkostningerne ikke derned, hvor det kan blive markedsført. Det styrker de ulige handelsforhold, og de fattige landes økonomiske gevinster bliver små. Det er EU, der scorer, og EU's selskabsfirmaer, der scorer profitten. Der bliver ikke skabt mange lokale jobs og udvikling. Trods løfter fra investorer skaber store brintprojekter kun få jobs og bidrager kun lidt til den lokale økonomi. Samtidig fjernes eksistensgrundlaget for lokale beboere, hvis de mister adgang til jord og vand. Det er de europæiske skatteydere og borgerne i de berørte lokalsamfund, som betaler prisen for brint, men det er de europæiske virksomheder, som profiterer. Det får os til at sige, at det her det er en ny form for kolonialisme. Det er neokolonialisme, fordi at de historiske uretfærdigheder gentages. Det lokale nord dræner naturressourcer fra det globale syd for at bruge dem selv. Det globale syd står tilbage med de sociale, miljømæssige og økonomiske omkostninger. Og lige til slut, for at forklare, hvad Noah i virkeligheden mener. Vi siger ja til vedvarende energi med demokratisk kontrol. Det går ikke, at udenlandske virksomheder slår sig ned i for eksempel Afrika og overtager kæmpe store landområder for at producere energi til den europæiske industri. Og vi mener, at de her gevinster, der er ved den vedvarende energi, de skal fordeles retfærdigt. Vi siger nej til import af brint og energikolonialisme. Og det er blandt andet fordi, at vi mener, at landene skal nå deres klimamål
via nationale bestræbelser. Vi i Europa, der forurener og forårsager klimakrisen, bør ikke eksternalisere sociale og miljømæssige omkostninger til det globale syd. Det var det, jeg havde at sige. Du kan downloade rapporten, print den brutale bagside, og også finde kilder til de ting, jeg har sagt. Og hvis du gør det og læser den, og stadigvæk har spørgsmål, så er du meget velkommen til at skrive til mig på jakob@noah.dk. Tak for at lytte. Ha' det godt.